Hav. Nu fik du et fucking godt billede af mig. Nej, jeg fik fået et godt optagelse. Hvad så, White Trash Ginger? Hey, prøv lige at se billedet. Hej Melanie. Hej Martin. Hej med dig. Vend lige lidt. I need to look at ladies. Så var Facebook det her. Er det noget for dig, Martin? Er det noget for dig? Nej, det er lidt Chinese. Chinese? Går ikke. I don't like the grudge. De går altid efter mig. Men, Er det rigtigt? Ja. Har du en tendens til at skrue kinesisk? Gider du at slukke det der? Har du en... Hej Martin, det her det var sådan en dating Ingen site. private spørgsmål på kamera. Too famous. Har du... Hvad ser du i en pige, Martin? Stor patter. God røv. Masser af sex. Som ikke klemmer penge. Jeg sidder og griner på sig selv. Martin. Hvor var vi der? Se, hvor buff Martin er blevet. Han slagter solariet, og han slagter det der center. Det der center, hvor man pumper ligesom, hvad nu det hed, i jern. Ja, Martin, det gør det altså ikke mindre buff at se på. Nu er du bare en homo. Men ja, okay. Det er han også. Hej Melanie. Jo. Hvad synes du om Martin? Ingen kommentar. Det var Melanie, vi spurgte nu. Ikke? Hvorfor tror du, Martin er gay? Kan det være det der med, at han er mere interesseret i, hvad vi skal have på til galla, end os? Eller det kan bare være en dress. Hvem ved? Og ellers, ja. Det er Andreas. Det er en dress skyld. Er Så, det det? Ikke kommentar. Så hvad vil du sige til Andreas? Så nu har Martin lige officielt erklæret sig bøsse. Martin er sprunget ud! Martin sprang lige ud af skabet. I'm sorry, Rie. Så drengen, go for it. Godt, Martin. Hvad vil du sige til Rie? Nej, det var eddermame tarveligt. Hvad var det for noget at give Rie der? Giv mig nu den der fucking mobil. Nej, jeg vil ikke. Ej, du skal opføre dig pænt. Det er Rie, vi snakker til lige nu. Nej, det er det ikke. Rie, we are so sorry. We are so sorry. He is so homo. We are so sorry. We are so sorry. I love my English. It's very nice. It's very, very nice. It's called Valby engelsk. Skål. Ich call dansker. Fuldstændig. Melanie sidder og slikker den sol på den jord midt på Amagerbrogade. Ja, jeg slikker sol med kæmpe stor trøje. Ja, for fanden. Martin, han slikker det hele tiden. Han kan ikke lade være med at slikke. Han elsker at slikke. Ej, du er så ulækker, Martin. Nå, jeg er sød.